rette balance mellem omega 3 og omega 6. Jamen for den almindelige dansker, hvis man vil gøre noget ved det, så vil jeg sige et med de dyr du altså de animalske produkter du spiser, så vil økologi, vil dyr der er gået på græs, altså reelt friland. Vildt er jo selvfølgelig det allerbedste, men det er nok ikke, det er ikke muligt for alle. Men vel dyr, der simpelthen har fået mere græs og mere halm som en del af deres kost, fordi det går straks ind og retter op på balancen. Og så selvfølgelig, lad være med at spise alle de her billige, raffinerede vegetabilske fedtstoffer. Og så sørg for at få noget mere fisk. Begynd at spise nogle hørfrø, begynd at spise nogle valnødder, begynd at spise nogle hamfrø eller oliepresset og nogle af de her ting. Og så kan det også være, at der er behov for et tilskud, altså at tage noget ekstra fiskeolie, eller noget krilolie, eller noget hørfriolie. Men folk, hvis de bare holder sig til det, og så stadig holder fast i, at jeg skal have en lille håndfuld nødder hver dag, om det er mandler, eller græskarkerner, eller valnødder, eller hasselnødder, eller pecannødder, eller cashewnødder. Det er altså godt, og også det der med, at man må godt spise noget rødt kød. Altså, ja, der vil være noget arkidonsyre i, men du skal faktisk også have noget arkidonsyre. Så hvis folk gjorde det på den måde, så vil de fleste jo ende med at være i balance.